Torsdag den 30. januar var lavkagedag på TV Ishøj. Anledningen var, at Benjamin Agerris, der er den elev, der har været længst tid på Ishøj Produktionsskole Pilemølle og på TV Ishøj, afsluttede sit uddannelsesforløb som tv-medarbejder inden for erhvervsgrunduddannelsen. Samtidig kunne han fejre en ganske bestemt begivenhed. Benjamin, hvor lang tid har du arbejdet på TV Ishøj? Cirka 4,5 år har jeg været der sammenlagt. Og hvad har du så lavet? Så jeg startede som pilemølleassistent på produktionsskolen, kom så op på TV Ishøj, og så startede jeg en uddannelse i juni 94. Men nu holder du så op. Hvordan kan det være? Det er fordi, at jeg har prøvet at være ude og søge job, og så har jeg været heldig at få noget. Det har været lidt svært, men det fik jeg så i sidste ende. Og hvad skal du så lave? Jeg skal være fotograf, redigeringstekniker, lydmand, lysmand og redaktionsmedarbejder på DR2, som er den nystartede kanal på DR. Det må jo være lidt af et nåleøje at komme igennem, skulle man sige. Men hvad er baggrunden for, at du har kunne klare det, tror du? Jeg ved det ikke. Jeg har haft en god baggrund min på den måde, at jeg har haft nogle gode chefer og deslignende til at hjælpe mig. Men nu er det en decideret uddannelse, du har som fotograf? Ja, det var en uddannelse, som jeg mener, sådan som jeg forstår den, det er meget individuelt egentlig næsten, hvordan EGU er, som består for erhvervsgrunduddannelse. Hvad har erfaringerne med EGU-uddannelsen været, som du har haft ude hos dig, Torben? Jamen, de har været gode. Nu vil jeg lige, Benjamin siger godt nok, at det er så hans leder og skyld, at nu han har også fået de muligheder her. Og der vil jeg godt sige, at det der nok er årsagen til, at Benjamin har fået chancen at komme så langt, det er, at han har forstået og udnyttet de rammer og de muligheder, som ligger i det sted, som kommunen egentlig har stillet til rådighed. Ikke? Og har lavet en station, hvor der går et professionelt personale, og hvor der er noget professionelt udstyr at arbejde med. Og der nytter det jo ikke noget, hvis man ikke har interessen for det. Den har Benjamin haft. Ikke? For ham har døgnet ikke været sådan en 8-timers arbejdsdag. Det har været noget med at være der, når behovet har været der. Og det er den holdning, der præcis skal til den her branche. Ikke? Og med hensyn til EGU-forløbet vil jeg sige, at det har en tilpas længde til, at dem, der går ind i det, når at få, fordi mange af dem ud, skal vi sige, har så det der spisefrikvarter rundt over sig, og glemme egentlig, at det er dem selv, der har ansvaret for en videre udvikling. Og der er EGU-forløbet så tilpas langt, at de når både at få en personlig udvikling, og også hvis de lander det rigtige sted, og forstår det ansvar, de selv har, og forstå og udvikle sig rent fagligt set. Hvis du nu skal give Benjamin et sidste råd med på vejen her, når han skal ud i det pulveriserende erhvervsliv, hvad skulle det så være? Jamen det vil være noget med at holde fast, ikke? Fordi Benjamin har ikke været ude i erhvervslivet før. Han har været på TV Ishøj og har været i nogle skolesystemer. Og det er jo utroligt imponerende og godt at sælge sig selv via en ansøgning til en samtale. Det er også godt at sælge sig selv i en samtale til et job. Og det næste, der så skal ske, det er jo så altså at sælge sig selv til at få lov at beholde jobbet, ikke? Men det er jeg nok så ikke så nervøs for en Benjamin. Ja, tillykke til Benjamin. Heldigvis har vi flere dygtige fotografer tilbage, så vi går trygt videre med udsendelsen.